Hej alle sammen. I dag der vil jeg gerne lave en morgenvideo, hvor jeg viser jer, hvad det er, jeg gør om morgenen, og sådan lidt, og hvad tid og sådan nogle ting. Så jeg ved ikke lige helt, hvordan den her video bliver, men jeg håber da, at I vil kunne lide den her video. Og så må jeg meget gerne skrive ned i kommentarboksen, hvis I har nogle gode tips til, hvad jeg kan gøre bedre. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Det første jeg gør om morgenen, når jeg står op, det er at kigge på de sociale medier, som for eksempel Instagram, Snapchat, min Facebook. Så når jeg kigger på de sociale medier i 10 minutter cirka, så tager jeg noget morgenmad, tager en fin skål med havregryn i, fordi det mætter rigtig, rigtig meget. Så putter jeg nogle gange lidt sukker på. Det er ikke særlig meget sukker, jeg putter på. Og nogle gange putter jeg noget chokolade. Mysli putter jeg på. Det smager rigtig godt. Og så putter jeg selvfølgelig mælk på. Og så går vi ind i stuen, og ser vi noget fjernsyn. Det er lidt forskelligt, hvad det er, vi ser om morgenen. Nogle gange ser vi musikvideoer, og nogle gange ser vi Disney Channel. Ja, vi er 21 år gammel, og vi ser stadig Disney Channel. Det synes vi er meget hyggeligt og dejligt at vågne op til i hvert fald. Og så sidder vi her ved den her dejlige sofa og spiser morgenmad. Og det gør vi... Jeg har ikke helt styr på, hvornår vi stopper med at spise morgenmad. Men det er nu meget hyggeligt at sidde her og spise morgenmad. Så plejer jeg altid at gå ud på toilettet og lige få tisset af og lige få børstet mine tænder. Og så er jeg klar til at tage tøj på og ordne min seng. Mens jeg lige finder ud af, hvad for noget tøj jeg skal på, så tager jeg mine piller. Jeg tager vitaminpiller. Det er A, B, C, D, E. Fordi jeg har dårlig immunforsvar, og så har jeg fået at vide, at det er meget godt at tage vitaminpiller, for at undgå at blive så hurtigt syg, som jeg gør. Og så tager jeg p-piller. Så det er det, jeg tager om morgenen. Og så skal jeg til at finde noget tøj. Jeg har valgt at tage sådan noget hyggetøj på igen i dag. Jeg har sådan en dejlig bluse her med øjne her, og så har vi også øjne heroppe. Og så har vi bare sådan nogle rette bukser på. Jeg har valgt at sætte det her tøj på i dag, fordi jeg faktisk bare skal sidde og lave opgave, som jeg ikke lige magter. Så det er derfor, det er det her tøj i dag. Og så skal vi ordne min seng. Sådan der, så kan I lige se, at der er lidt rod bag i, men jeg har da fået ordnet vores seng. Eller jeg har ret seng. Så det er jo meget fint. Og så får vi dejlig sol, så det er jo dejligt. Og omkring 6:30, så tager vi overtøj på, og så går vi ned til toget. Så det var sådan en lille morgenvideo her til jer. I må meget gerne skrive ned i kommentarboksen, hvad I synes om den her video. Og jeg skal nok på et tidspunkt lave en aftenvideo, og jeg skal nok blive bedre til at lave de her videoer. Men det er bare lidt svært en gang imellem, synes jeg. Så jeg gør mit bedste i hvert fald, og så håber jeg, at I har det godt, og god weekend!